det jo en, akkurat da det sker en tragedie for en værspill, men du så vel på Baskim at han hadde en følelse av at, det, at dette kunne, at det kunne være noe riktig slemt. Så, ja. Friste siger, sige fucking, altså, ja, ryster på hovedet. Altså, man tænker jo helt klart, hvor mange liv sådan et knæ her. Og man siger jo også, at er to skader i samme knæ, så tegner det jo ikke godt. Jamen, vi vidste jo godt, at han havde en korsbåndsoperation i forvejen i det knæ. Men det, man kan se på den scanning, det er, at den rekonstruktion, som han havde fået lavet, den desværre var gået i stykker. Jamen, alt gik bare ned lige pludselig, og man var lige kommet tilbage efter ja, næsten 6-9 måneder, ikke? Og på vej til at komme tilbage på ens gamle niveau og komme et nyt sted, så man skulle ind og bevise noget nyt. Så det var selvfølgelig et lidt hårdt slag den her gang, synes jeg. En korsbåndsskade i løpet av en karriere er tøft, men da du får to, og så to tett på hverandre, og måske også etter en periode hvor han var i ferd med å finne melodien, så klart at da tenker du mest på drengene, ikke så mye på holdet, og at du ja, prøver å bidra sånn at han mentalt er klar for den lange reisen tilbake. Jeg voksede op ind på Nørrebro, omkring noget, der hedder Blågårds Plads, inde ved, omkring Søerne. Ja, jeg har en storebror, en storesøster og så mine forældre. Og det har vi boet faktisk hele mit liv. Har jeg boet derinde, og jeg har spillet fodbold derinde, og gået i skole derinde, og har alle mine venner, og ja, næsten alle derinde. Lige efter skole, så stormede du hjem og lagde tasken, og så var det direkte over på legepladsen herovre. Ja, hvor vi var en del venner, og det var en del af hverdagen, bare komme ud og efter skole, komme ud og spille fodbold. Det var bare for sjovt, og det var ikke noget seriøst, det var bare stille og roligt, og man hyggede sig med det og brugte en masse tid på det. Jamen, det betyder meget. Vi havde et sted at bruge noget tid, og så vi ikke bare gik rundt på gaderne. Så det har i hvert fald betydet en del af min ungdom, at jeg har haft et sted at være og et sted at bruge noget tid. Alle kender hinanden herinde i området, og så var vi tre drenge, der ikke rigtig... Jeg havde noget at lave efter skole, og ikke havde noget... ikke kunne arbejde dengang, når man var for lille. Og ikke vidste, hvad vi skulle lave, og så mødte vi en af pædagogerne, der arbejder herinde omkring... Blågårds Plads, og så kørte vi bare en tur, og så kom vi rundt omkring B93. Ja, så spurgte han os, om vi havde lyst til at spille noget fodbold derude i en klub, og så sagde vi bare ja, og så begyndte vi bare ligesom at spille der. Så meldte vi os ind, og så... Ja, så startede det bare der, så begyndte vi bare at træne der, og så udviklede det sig lidt. Ja, det er et fedt klub. Meget, de er bare der stadig på bænken her. Ja, de gamle bænke der. Ja. Baskim er samme årgang, 91, og jeg har kendt ham siden, det hed KBU dengang, der var unionsstævner. Og jeg tror, vi har været på det ungdomshold, siden vi var 13-14 år og spillet sammen mange gange. Og han er jo B93, og jeg er KB, så der har også været lidt infight mellem klubberne der, men vi har fulgt det selv på stort set alle landshold siden da, fra U18 måske, hvor jeg begyndte at komme.
jeg kan ikke helt huske, hvornår det var, han lige pludselig brød gennem rækkerne i B93, men han havde en helt anden sult af gærighed, end vi andre havde. Det er helt sikkert. Kom vel igennem hans opvækst, altså at han måske har godt vidst, at også på ungdomsholdet dengang, at hvis han skulle nå næste niveau, så krævede det maksimalt for ham. Han var i del af nogle årgange i dengang i B93, hvor der var mange dygtige spillere. Josef var i årgangen yngre, Sanka i årgangen ældre. Der var mange gode spillere omkring ham. Så han er en af de spillere, som man tit snakker om, som har ligget lidt i periferien af måske de 25-30 bedste i Danmark i sin årgang, og som måske har skulle godt kunne se, at det kom til at kræve rigtig hårdt arbejde, hvis man skulle op og fange dem, der var foran en. Vi andre havde spillet nærmest siden vi var 5-6 år, eller 4-5-6 år, alt lidt forskelligt. Og basken kom sent i det, men havde bare en næse for mål. Og lynhurtigt havde en god teknik, og jeg synes en naturlig evne til at klare sig lige meget, hvilken situation vi er i. Og der er han helt sikkert også skulle gå igennem. Han har været boet i et hårdt område. Det der vil han nok ikke selv synes, fordi at, jeg ved, de synes, de har det rigtig, rigtig godt derinde. Men det er en hårdhed, som man får, når man spiller meget gadefodbold og nede på pladsen. Og det kan man ikke lære på en fodboldbane. Den måde, kan man sige, det der med at komme fra baghjul som 14-årig, og så allerede spille seniorfodbold, jeg tror, det var lige inden han var 18, eller hvordan det var, det kan jeg ikke helt huske, men han overhalede i hvert fald en 35, 40, 50 spillere på vejen, og det må man sige er rimelig godt. En rigtig god dag og en rigtig lortet dag, fordi at jeg havde tækket og bedt om, at jeg skulle spille angriber i næsten lige siden Troels blev træner i OB. Og jeg tror i næsten lidt over et år havde jeg siddet og snakket med mig, at jeg gerne ville spille angriber på et eller andet tidspunkt, og så havde jeg endelig fået chancen kampen før, hvor jeg så også scorer, og så får jeg så den kamp, hvor jeg så bliver skadet, og så laver jeg så to mål, og ja. Jeg kunne næsten flyve i det mellemrum, inden jeg bliver skadet, ikke? Og så bliver jeg så skadet, og så blev det helt lort igen. Inden jeg bliver skadet, der hører jeg faktisk, at FCK er interesseret. Og allerede der var jeg helt vildt efter at kunne komme til FC København og få lov til at spille hårdere, men det sker så ikke, så jeg bliver skadet, så falder det hele til jorden, og så kommer jeg så tilbage et halvt år efter, eller 7-8 måneder efter. Og så spiller jeg så, for at finde sig ud af FCK, og er så interesseret igen. Og ja, så tænkte jeg, at det skulle være nu, at det var min chance, og jeg havde været i OB i et stykke tid, og jeg havde et år tilbage i min kontrakt i OB, så det skulle være nu. Og så gjorde jeg selvfølgelig alt for at komme herover, fordi det var det, jeg ville, og havde ville det et år. Og så heldigvis så lykkedes det. Ja, men det var en kæmpe dag. Det var men et kæmpe ønske, der gik i opfyldelse, og også en stor dag for min mor, især min mor, for at jeg kunne komme hjem til København, og ja, bare det at kunne være herhjemme og spille for FC, det var kæmpe stort. Også for folk omkring, hvor jeg bor, og bare omkring hele Nørrebro, det var stort. Det var jo en spiller, som først og fremst var veldig glad for å spille FC København, og som bidro på banen og utenfor banen med sitt blide vesen på banen, så hadde vi jo avgjørende aksjoner, både i en topp internasjonal kamp mot Dnipro, som kom veldig langt i Europa etter at vi slo dem ut. Han
en del viser det han god på i en 1-1 situasjon, så rykker han også og sparker ballen i lengste knastørt, og han falt bedre og bedre inn i vår måte å spille på. Han fant sin rolle, litt som bak angriperen eller ute til venstre. Vi spilte jo mai 4-2-3-1 i den perioden han spilte, og der er han god til å finne sin rolle offensivt. Det var at blive matchvinder mod Brøndby, var jo også stort, også fordi jeg ikke rigtig vidste, hvor meget det betød for klubben og især for fansene, hvor stor en kamp det var. Også fordi at klubben er større end os, men man forventer lidt, at der er et større, meget, meget større pres, end hvor man kom fra. Så det var alt i et, der var alt var. Det var en god timing nærmest, at alt blev bare samlet i et, så det var perfekt. It was a reserve game, and Bascom had gone into the game to get some match fitness, and he ran down the wing on the left-hand side, and I think he decided to cut inside the right back. And as he cut inside, he felt his knee buckle. Man føler faktisk ikke, at der er sket noget voldsomt, fordi jeg føler ikke, at jeg får det der smerte, som jeg får første gang. Jeg føler bare, at der er et eller andet, der sker et eller andet derinde, men jeg tror ikke, det er korsbåndet, eller det er så voldsomt igen. Vi ser så på ham efterfølgende, og der kan man bare konstatere, at der hævede hans knæ. Og når man tager fat i det, så føles det løst. Jeg kender jo altid godt Baskims historik, jo, så når man ser en spiller falde ned i det tilfælde så på kunstgræsset, som det gør der, og Baskim var jo selv på grænsen til chok, tror jeg næsten, man kan sige, efter i omklædningsrummet, så ved man jo godt, at nogle gange så føler spillerne jo selv, kan de virkelig mærke, hvis det er galt, og når man ser så Baskims tomme øjne der, så frygtede man jo, at det kunne være en ny alvorlig skade. Og så ved man jo godt, at hvis man får to alvorlige skader i knæet, jamen så kan det jo ultimativt være rigtig, rigtig alvorligt. Jo. Så vil sige, lige snart nogen går i stykker, så tænker man det værste. Og når det selvfølgelig var Baskim, så er det første, man tænker jo, ikke igen, ikke? Og man går jo og snakker om de der baner, at man får flere skader der, ikke? Og man passer på sig selv lidt, især når det er en reserveskamp, at man vil jo helst ikke ind i en dum situation for en ligegyldig kamp. Og husk, han løber der på baglinjen, og det så ikke helt godt ud. Ja, så kommer, hvad kan man sige, dødsdommen. Altså, du var, hvad skal man sige, det var selvfølgelig hårdt at få nyheden første gang, og lige at høre den fra lægerne, det var svært at sluge i starten. Jamen, alt gik bare ned lige pludselig, og man var lige kommet tilbage efter næsten 6-9 måneder, ikke? Og var på vej til at komme tilbage på ens gamle niveau og komme et nyt sted, så man skulle ind og bevise noget nyt. Så det var selvfølgelig et lidt hårdt slag den gang, synes jeg. De fleste eliteidrætsfolk har svært ved at fungere uden det forreste korsbånd. Der er nogle få, der kan genoptræne det uden at blive opereret, men de fleste ender med at skulle opereres for det. Jamen, der går vi simpelthen ind og laver et nyt korsbånd på ham. Og der må man jo så, fordi han igen har fået lavet korsbånd en gang, og man har brugt de sener, man nu bruger til et korsbånd fra knæet en gang, så man er nødt til at bruge nogle andre sener. Men det gjorde vi så også, og så satte vi det, som vi gerne ville have det. Og den første gang, man opererer et korsbånd, det er ligesom i det jomfruelige knæ,
der har man lidt bedre odds. Men hvis man skal på den igen og igen, så falder ligesom succesraten på at få det lavet. Og det er alvorligt for en fodboldspiller, både at skulle igennem en operation, men også en ledbåndsoperation, som holder dem ude i 9 måneder eller sådan noget lignende, og så i øvrigt komme tilbage til det niveau, de var på. Jeg ved ikke, om jeg bander svogl af mit knæ, men det er mere... Det er svært at sige, hvad fanden... Der er så mange ting, at man går igennem, og der går igennem hendes hoved, så... Efter første gang, så skulle det skulle nærmest være stærkere, når man så kom tilbage, ikke? Og så at det sker igen, så... Det er lidt svært at forstå, at... Også fordi det sker så sjældent, og så at det sker 2 gange, så det er sådan et... Hvad skal man sige... Dobbelt uheld, ikke? Så... Det var selvfølgelig svært at forstå. Well, at the start, it was our job to give Bascom some confidence, to help him get over the mental struggle of why this had happened again. So by showing him the amount of care we'd taken in choosing the right surgery technique, explaining the rehab, giving him the hurdles he had to pass, this really gave him something to aim for. Der så skal man så til at se i øjnene, at der er et forløb, som man nu skal igennem, som er krævende, som er langt mere krævende, end når du bare spiller, og du bare er fedt, og du kæmper for at få spilletid. Det er en kamp med dig selv, og det er en kamp med om at vise egentlig over for sig selv også, hvor stærk man er. Det er nok en af de værste, i hvert fald, hvad siger man, de værste uger, det er lige efter operationen, hvor man bare, bare ligger derhjemme og ikke kan gøre en skid, og du kan nærmest ikke gå på toilettet, og du ligger bare derhjemme og kigger ind i væggen og ser film, og du kan ikke gå ud, og det er nok det værste, synes jeg, der har været ved skadesforløbet. Det har været de første uger efter operationen, hvor man ikke rigtig kan noget, og hvor man er så afhængig af folk. Jeg har den over hovedet. Benene er lidt drejet ud af, og så kører du bare sammen. Kom sammen. Fint. Højre ben skal også være strakt, Bassen. One of the warmest things I've seen so far in Bascom's rehabilitation is one of the biggest struggles at the start in the first 2 weeks after you've had the operation. And that's a struggle to get your knee fully extended, and that's to tense the muscle around your knee. We call that 0 degrees extension. So Bascom came in and he jumped up on the bed and he took off his brace and he decided to show me just how good his knee felt. And as he brought his knee up and he locked his knee into extension and he activated one of the muscles in his quadricep, he said, "This is the first time I have felt my knee like this before my first surgery." So for him, that gave him the confidence in week 2 of a 6-month rehab that his knee was going to have the chance to become a better knee than when before he started. That was a really touching moment, because at the start, to feel so confident, that's going to make it a lot easier for him to get to the end. Chip, kom. En gang til, kom. Ja. Ja, kom, der står du. Chip, skift. Pas nu på, at du ikke bare har alle vægten over på den højre side, lige meget om benet er fremme eller tilbage. Du skal have lige meget vægt på begge ben. Ned i knæene. Helt fuldstændig symmetrisk. Tjek det ind i spejlet hele tiden. So the first stage was very successful. We're in week 10, so he has full range of motion. He's had no setbacks, no swelling, and no infections inside his knee, which is very positive. And now he's got full range of motion back. So the first stage has been completed, and now he's presently going through his second stage of rehab, which is with an external partner of ours, John Werner, who's a very famous knee specialist. So Bascom is spending a great deal of time with him in the gym, making sure his muscles are becoming functional again, strengthened to get his body ready for the load of playing football. Come
Men man går selvfølgelig væk fra klubben. På et sted med nogle specialister. Og vi har begge to haft John Werner inden fra Parkens fysioterapi. Og han ved, hvad der skal til. Prøv at se, nu laver vi sådan en lille psykisk forhindring, ikke? Det eneste, du skal nu, det er at springe over den der streg. Ja, du skal springe baglæns over. Du skal lande det samme for hele tiden. Et ben. På et ben og på venstre ben. Det er egentlig det, man må overlade alt til John og stole på. Han ved lige præcis, hvordan man skal blive klar. Det nogle gange at kunne stole blindt på, at han ved, at man er klar til nogle ting, som man måske ikke helt føler, man er. Eller han ved, at man ikke er klar til ting, som man måske føler, man er. Som jeg husker det, er det værste ved sådan en skade, den afmagt, man har. Du kan ikke gøre noget. Du kan se dit hold tabe og vinde, og du er ligesom frataget alt. Også ansvar, men også alt mulighed for at gøre noget. Jeg kunne forestille mig, hvordan det føles i så lang tid at sidde ude. Den største forskel er det der med, at du ikke er ude i klubben hver dag. Du er ligesom for dig selv. Er det første gang, man er igennem sådan et forløb, jamen så er det lige pludselig underligt at være en enkeltmandssport lige pludselig, fordi du egentlig kun skal tænke på dig selv. Du interagerer ikke rigtigt med andre end din personlige træner, som så er John i det her tilfælde, ikke? I hvert fald de første par måneder. Jeg tror, at når man altid kun har haft fodbold, ligesom jeg selv og Baskin og mange andre på holdet, så er det alfa og omega for, at man er glad. Succes på banen giver også rigtig meget succes i livet for det meste. Og når man ikke har det, så er der mange frustrationer og mange andre ting, man ikke rigtig ved, man kommer ud med, når man er klar. Men det finder man ud af, når man er skadet. Og man skal heller ikke tage fejl af den følelse, der er som fodboldspiller, lige at blive glemt. Det gør man måske, hvis man ikke dukker op på træningsanlægget, ikke viser sig i den sigt, så lige pludselig så... Selvfølgelig bliver en spiller aldrig glemt i en klub, men i overført betydning kan man godt blive lidt. Ja, man føler sig en lille smule ensom, også fordi at man træner så meget alene, og også når de andre er ude at træne, så er jeg jo inden for, når de andre kommer ind, så er jeg nok ikke lige efter, og... Så meget af det foregår alene, selvfølgelig gør det i starten, så det er lidt ensomt i starten. Og ikke fordi, at man bliver frosset ude, men du ryger jo ud på et eller andet plan, at du er meget alene. Men jeg synes, der har været en ekstremt god opbakning til mig, også for klubben og også for fansene faktisk, som jeg har ikke, fordi jeg har ikke været her så lang tid og fået en kæmpe opbakning. Så jeg blev en lille smule overrasket over, at jeg lavede den band, fordi jeg ikke... Jeg havde ikke forventet, at der skulle laves en banner om min skade, også fordi jeg ikke har været her så lang tid, og så har jeg ikke lige regnet med det. Du kan gøre nok så meget med din træning, men den største, det sværeste arbejde med sådan en proces, det er dit hoved. Og jo hurtigere du ligesom føler, du tilbage, jo hurtigere kommer du også tilbage. At du ikke føler, at du har glemt dine holdkammerater, og hvordan det egentlig er at spille fodbold. Man skal ikke tage fejl af, at et år er virkelig lang tid. What we're doing is we're trying to create a better athlete. We're trying to make sure that he comes back stronger, that he's more powerful, he's more balanced,
That is just not an injury. It's a, we have a window of opportunity to work with him for 8 months to actually make him more powerful, more faster. Den måde Bashkim træner op på, og hvor mange gange han træner om dagen og forskellige ting, og det er noget helt andet end det jeg gjorde. Man skal selvfølgelig gøre det der er rigtigt for sig selv, men han arbejder benhårdt. Og det er op tidligere om morgenen, det er dobbelttræninger, trippeltræninger nogle gange, og ja, det må man bare tage hand af. Altså, da jeg brækkede foden, var jeg helt lost. Altså, i en måned var jeg helt lost, og så prøvede for at skulle... Jeg kan slet ikke forestille mig hans situation. Vi kender Bashkim alt sammen for hans krop. Han er et bæst, og man kan godt se sulten i ham. Og jeg er utrolig glad for, at han stadig smiler, for det betyder meget for os. Og han skal vide, at vi altid står bag ham, og man kan godt se på ham, at... Han vil gerne tilbage hurtigst muligt, så han arbejder benhårdt. Og han er meget dedikeret, det kan man også se på hans krop. Jeg tror, hvis der er mange andre, der har været skadet i så lang tid, så har de ikke set sådan ud. Så det er... Han har en kæmpe kærlighed og dedikation til fodbold, og det er også det, der gør, at han kommer stærkere tilbage, end da han blev skadet. I think Bashkim has a very high internal drive. Everything he does is internal. He has a real strong reference point for why he wants to be a footballer and for why he wants to get back playing football. And because he has that, it's very easy for us to motivate him. It's not difficult for us to put challenges in front of him and for him to beat those challenges because he knows why he's doing it. So it's very rewarding to work with an athlete who has such a strong internal drive. I can say he's a beast in the gym, so he loves the gym. I've seen the wings recently, they're getting bigger. they're pretty famous, I believe. But he's totally dedicated, he never misses a session, he's always here on time, he's always having his therapy with Jesper. You know, he's a really dedicated guy, and I think he just wants to get back on the pitch, so we're here to help him do that. Ja, men det har været fantastisk at også have været derude, og den hjælp og den støtte, man har fået derude. Men især Dave har haft et rigtig, rigtig godt samarbejde med at komme tæt på hinanden og hjulpet mig ekstremt meget og har givet mig den motivation og den gejst til at komme tilbage, at jeg som har haft et fantastisk samarbejde med og imponeret af, hvor god han har været ved. We're going to make sure that he comes back just as explosive, just as powerful, as a better athlete as we work with him over the next 3 to 4 months. Som jeg kender ham, han har altid været drevet af fodbolden, og han er ikke for pengenes skyld, han er fordi han elsker det. Og at se sådan en spiller blive sat tilbage, det er sådan noget, der gør ondt, især når det er så god en fyr. Så jeg ved, hvor mange timer han har lagt i sin træning, og jeg er sikker på, at det også kommer til udtryk, når han kommer tilbage. Den dag, jeg får comeback, der håber jeg da selvfølgelig, at jeg får en god modtagelse. Og så håber jeg selvfølgelig, at jeg kommer ind og scorer et mål, som kan give mig noget selvtid og få sat gang i det hele. Og når du så når dertil, forhåbentlig når det mål, man har sat sig, så, ja, så er det helt specielt. Jeg bliver så glad. Jeg ser frem til den dag, og jeg er sikker på, når han kommer tilbage til scoren også. We've only ever seen a smile on Bashkim's face. It's all he does. He smiles. He walks in
were his crutches. He walked in with his brace, he smiles. He came in maybe on day 7 or 8 after his surgery, and the whole place just got happy. Everybody was happy to see him. He sends out pictures of his knee as it gets better. People are happy. He creates happiness. So we haven't seen a down day yet with Bascom. We're very lucky. Det bliver selvfølgelig godt og stort at komme tilbage igen. Selvfølgelig gør det at komme på banen og få det sus igen, så det bliver, jeg glæder mig helt vildt. Altså det vil i hvert fald give et smil på de fleste læber, fordi alle har prøvet at være skadet. Langtidsskadet eller kort, men det med at man kommer ud igen og kan være med og får lov til at være med. Bare det giver rigtig meget, både til en selv og også til folk omkring. Det største for mig, det er at gøre min familie glad og se min far stå derude og være glad, så selvfølgelig det betyder det er nok det der betyder mest for mig. But good concentration, two centre-halves in the second half, some goal game, very Ankerson's first half, very, very good, and striker scoring goals, and Bascom is back in business. Well done, Bascom. Lidt af en milepæl.